4.000. Nej. 7.000. Ja, det er nok i det hele, men de har jo arrangementet 3 gange. 700. Nej, jeg tror ikke, det kan være mere end 1.000 derinde. 700, ja, det er jo det bedste. Hvad siger du? Og vi var kommet til, ja, det her, det var anden gang. Ja. Hun sagde 6.000. Nej, det tror jeg ikke. Nå, men det må vi få undersøgt til næste år. 700, det synes jeg lyder realistisk. 700, det vil jeg tro på også. Godt. Men ellers så, Stephanie, så er det jo klassehjælper Alice og Anders er nu her. Ja. Ja. Så I skal huske at hente mælken. Det gjorde jeg også lige før. Ja. Og op med mælketasken igen, Alice, så det er godt. Og så på onsdag skal vi jo igen på udflugt. Vi er jo simpelthen en ren sviger. I biografen. Så skal vi gå en tur ned til København Biograf. Og der skal vi se Tintin med skolen. Og den har jeg set. Det har jeg også. Jeg har set den 2 gange. Det har jeg også. Jeg har den. Ja, op med en hånd, hvis der er nogen, der siger noget. Det er faktisk en rigtig god idé, at I har set den før nogle af jer, fordi anden gang lægger man mere mærke til de forskellige ting, og hvordan den er bygget op. Vi skal nemlig arbejde med den, når vi kommer hjem her i klassen også. Og på onsdag skal alle møde her i klassen kl. 8. Så skal I ikke gå